Velkommen til Zeppelin Mark II. Skål. Det spørgsmål, man nogle gange kan stille sig selv, det er, den bedste danske plade nogensinde. Hvad er det? Hvis vi kigger op i loftet her, så har jeg fået lov til at vælge, hvad min favoritplade er. Og det, vi ser heroppe, det er selvfølgelig Merciful Fate, Don't Break the Oath, deres klassiker. Hvis der er nogen, der har bud på andre kæmpe store danske klassikere, må de jo endelig komme ind. Når det er sagt, så er det her en del af det nye Zeppelin. Når vi går videre herhen, så kan vi se, at der også er noget her i loftet. Og det er Led Zeppelins debutalbum. Scenen er, som vi kender den, har haft en lang tid. Der er forskellige optrædener hele tiden her. Toiletdøren er grøn. Der er et symbol her, som der er nogen, der vil kunne genkende. Jeg forbinder grøn med det band, der hedder Psycho Negative, og med ham, der hedder Peter Steele. Som kaldes The Green Man. Det er min hyldest til Psycho Negative og Peter Steele, som jeg mener er en af de største personligheder nogensinde inden for rockmusik. Så har jeg fundet min gamle 7-tommer-samling frem derhjemme. Det er jo den her ting med, at man har sådan nogle ting liggende i sin samling, men hvor skal man gøre af dem, så andre også får glæde af dem. Og når jeg kigger på den her samling, så kan jeg blive ved med at stå her i nærmest timevis. Om det er Dominus, som i dag hedder Volbeat, hvis man tør at sige det, men det er i hvert fald den der kobling, der er. Eller om det er Dark Tranquility, Cathedral, Phlebotomized, Deranged, Krabbetov, Phantasm, Macabre. Den her samling betyder utrolig meget for mig, My Dying Bride. Jeg har jo den her bar sammen med Bjarke Alstrand, og da vi åbnede op i sin tid, der besluttede vi os for at finde vores gamle demobånd frem. Så 7-tommer-samlingen er jo i forlængelse af demobåndene. De demobånd, der står hernede, er jo klassikere fra internationale klassikere, fra for eksempel Avon Amarth og In Flames og Dismember. Men også danske ting fra Invocator og Iniquity og Ildespost, for at nævne nogle enkelte. Igen kan man sige, den her samling, utrolig stolt af det. Der kommer folk fra udlandet og bliver meget, meget glade for at se det her, fordi de aldrig har set de her ting før. Og jeg tror faktisk, at det vil være det samme med vores 7-tommer samling, at der vil komme folk, selvfølgelig fra Danmark, men også fra udlandet, og tænke, hold da kæft. Når nu vi har kigget på de nye Zeppelin og de nye vægge og de nye farver, så er der jo en ting, der stadigvæk er det samme. Og det er vores kærlighed til god øl. Vi har Tuborg Carlsberg som leverandør. Og udover det, så har vi noget specielt øl fra Krænkerup nede fra Lolland. Vi har vores specielle lægeøl, som vi har fået lavet helt specielt hertil. Og så har vi selvfølgelig vores sædvanlige brede udvalg af spiritus. Så skål og velkommen til Zeppelin Mark II.